Vi har CEO i Shape Robotics, André Fern, med til en gennemgang af selskabets seneste nyheder, herunder den rette emission, omsætningsforventningerne til 2023, og også jeres ambitioner om at opnå aktien fra First North til hovedmarkedet. Men André, først og fremmest, I henter ca. 27 millioner i ny kapital, hvor den institutionelle investor, fundamentale invest, kommer med næsten det hele 98,5%, og du og et andet ledelsesmedlem også køber en lille smule. Kan du komme mere ind omkring årsagerne bag den her kapitalforhøjelse, og også hvad provenyet skal bruges på? Det kan du tro, Kasper. Altså jeg vil sige, først og fremmest, så vil jeg sige, at vi i Shape Robotics, vi er utroligt stolte over, at Fundamental Invest har vist interesse for os. Det er en dialog, altså Fundamental har fulgt selskabet i et halvt års tid, og vi har haft en rigtig god dialog, som nu, kan man sige, materialiserer sig i en investering. Næsten et samarbejde, vil jeg kalde det, fordi vi har en rigtig god dialog og har haft det over noget tid. Og i forhold til provenyet, så kan man sige, at det skal primært anvendes til de strategier, vi allerede har fortalt til markedet. Og det vil sige, vi skal konsolidere os endnu mere på vores hovedmarked, altså Rumænien. Men derudover, der har vi også andre lande i kikkerten i Europa. Jeg tror også, jeg har været inde på det før, at vi kigger meget på Bulgarien, Polen, de baltiske lande, som har lignende programmer, som Rumænien også har, og investerer massivt i uddannelsesteknologi. Så man kan sige sådan helt som konklusion, kan man sige, jamen det er egentlig bare, ikke bare, men vi skal effektivisere på den arbejdsplan, vi allerede har sat ud. Så det er primært arbejdskapital til den pipeline, vi allerede har inden for Steam Labs og Smart Labs. Og så er det en lille smule, at provenyet skal gå til videreudvikling og forbedring af vores produkter. Og så er det så til at åbne nye markeder. Det er klart, at vi har jo også en ambition om, at ride med på den her storm, og vi har brugt gerne bruge Rumænien som løftestang til at komme ind i andre lande i Europa mere massivt. Så det er det, provenyet skal gå til. Ja, du kommer selv ind på det her med nye markeder. Hvis I kigger lidt ind i jeres guidance, for I kommer jo også med lidt omkring den og forventer minimum 130 millioner nu her i 2023. Hvad ligger bag den guidance, og er det måske også netop noget omkring de nye markeder, der skal løfte jer ind i den her guidance, eller er det primært jeres aktiviteter i Rumænien og alle de store ordre, I får her, som ligesom gør, at I er komfortabelt med at sige minimum 130 millioner? Ja, men altså størstedelen, også, det kommer også til at afspejle sig i 2022-regnskabet, men også i 2023, der vil størstedelen af vores omsætning, den vil komme fra Rumænien. Det er vores største marked og hovedmarked. Men vi har også en ambition og forventer også en organisk vækst i de eksisterende markeder. Altså det, man kan sige, hvis man går lidt tilbage og så siger, hvad var Shape Robotics, før vi begyndte at lave teknologilokaler? De eksisterende markeder, der har vi allerede nu en organisk vækst, og vi forventer også yderligere organisk vækst næste år. Og så har vi også en forventning om, der kommer omsætning fra de nye markeder. Nu sagde jeg det her med, at vi havde fokus på Polen, Bulgarien, de baltiske lande. Og jeg vil helst ikke sige sådan her, hvor meget det er, vi forventer fra de lande. Men vi har en forventning om, at det er også noget, der bidrager til den guidance, vi kommer med for 23. Og i løftet sløret her for omsætningen, men hvad med EBITDA-guidance? Hvornår kommer der mere ud om det for 2023? Ja, altså, først og fremmest kan man sige, så har vi jo været ude at sige, at vi har en forventning om, at vi er profitable næste år. Det er vi i 2023. Men vi forventer egentlig at kunne fortælle lidt mere om EBITDA i slutningen af indeværende år eller starten af næste år. Men som jeg sagde, som vi kommunikerede, så er vi profitable, men vi tør ikke allerede nu løfte sløret for hvad vi forventer næste år. Der skal vi selv lige endnu bedre ned i regnemaskinen og se, hvordan det her år ender. Yes. Så sidst, men ikke mindst, så var der også den her ambition om at opnotere sig fra First North til hovedmarkedet inden for 9-12 måneder, skriver I, og I er også i gang med de indledende forberedelser. Hvad er årsagen til, at I er på vej på hovedmarkedet, eller I hvert fald er ved at gøre klar til det? Hvad ligger bag det, kan man sige, den overvejelse? Ja, man kan sige, først og fremmest, så kan man sige, First North, jeg synes, det er jo også en naturlig rejse til, at First North er jo en vækstbørs, og det er jo det, man skal bruge som vækstselskab. Så det ligger et eller andet sted i kortene, at mange af de virksomheder, synes jeg, der klarer det godt på First North, på et tidspunkt skal op. Så det kan man sige, det er en af de første. Men for os er det sådan et samsurium af forskellige årsager. Først og fremmest, der mener vi, at selskabet nu er mere end et vækstselskab, eller en startup. Og så synes vi også, at vi skal være på en platform, der afspejler den situation her i, og det potentiale, som virksomheden har. Dernæst kan man sige, at vi er et internationalt selskab nu med datterselskaber uden for Nordens grænser.
Og vi oplever egentlig ansatte og nærmest interessenter af selskabet, som leverandører, kunder med videre, ønsker at investere i selskabet. Og det er altså bare sværere på First North, som primært er en nordisk vækstbørs. Sidst kan man sige, en af de sidste årsager, det er en ambition om at være transparente over for virksomhedens interessenter, og de her interessenter, som jeg nævnte før, som kunder for eksempel. Så at blive noteret på main market er også et stempel. Selvfølgelig er First North også et stempel, men det, kan man sige, det er et endnu bedre kvalitetsstempel om, at man har orden i penalhuset, altså man har corporate governance, og man er transparente over for sine investorer og sine interessenter. Og det stempel, mener vi, også er vigtigt for virksomheden, også i den vækstrejse, vi er. Så det er nogle af de årsager, eller nogle af de bevæggrunde, der gør, at vi nu kigger ind på at komme på main market inden for et 9-12 måneder, har vi som ambition. Tak, André.